Hej, og velkommen til Lære Mere Dansk. Jeg hedder Jette. Det der er lektion 26. Udsagnsord eller verber. I dag skal vi snakke om udsagnsord, når vi har stammen, navneform, nutid og datid. Der findes flere tider, men dem kommer vi til senere. Stammen. Læs, at læse, læser, læste. Spis, at spise, spiser, spiste. Køb, at købe, køber, købte. Send, at sende, sender, sendte. Mød, at møde, møder, mødte. Rejs, at rejse, rejser, rejste. Drøm, at drømme, drømmer, drømme, drømte. Disse udsagnsord og verber, de får tilføjet te i datid. Nu kigger vi på nogen, der får tilføjet ede i datid. Kig, at kigge, kigger, kiggede. Glæd, at glæde, glæder, glæde. Elsk, at elske, elsker, elskede. Arbejde, at arbejde, arbejder, arbejdede. Bo, at bo, bor. Boede. Leg, at lege, leger, legede. Hent, at hente, henter, hentede. Du kan høre dem en gang til, hvis du kører lektion 26. Jeg siger tak for i dag og på gensyn.